Forestil dig, at du har brugt flere dage på din første YouTube-video. Manuskriptet er klart, thumbnailen ser god ud. Du uploader, venter og tjekker tallene igen og igen, men videoen stopper næsten med det samme. Det betyder ikke nødvendigvis, at du har glemt en hemmelig knap. Den findes ikke. Men mange nye kanaler springer nogle helt enkle indstillinger over. Så bliver kanalen sværere at forstå, nogle funktioner mangler, og hver upload tager længere tid end nødvendigt. I dag gennemgår vi de vigtigste ting, du bør tjekke, før du uploader. Før vi går i gang, skal én ting være helt klar. En indstilling kan ikke gøre en kedelig video populær. YouTube ser også på, om folk klikker, hvor længe de ser med, og om videoen faktisk hjælper dem. Så det her er ikke et trick til hurtige visninger. Det er en oprydning. Vi sørger for, at kanalen er sikker, nem at forstå og klar til at vokse, hvis videoerne er gode. Du behøver heller ikke gøre alt perfekt i dag. Start med de vigtigste punkter og ret resten, mens kanalen udvikler sig. Det første punkt handler ikke om søgeord. Det handler om adgang til din egen kanal. Begynd med Google-kontoen. Brug en adgangskode, du ikke bruger andre steder, og slå 2-trins bekræftelse til. Hvis en anden hjælper med redigering eller upload, skal du bruge kanalens tilladelser. Del ikke din hovedadgangskode i en besked eller et dokument. Åbn derefter YouTube Studio. Gå til indstillinger, kanal og funktionsadgang. Her kan du se, hvilke funktioner der er åbne på din kanal. Telefonverifikation kan give adgang til blandt andet længere videoer og dine egne thumbnails. Avancerede funktioner kan kræve, at kanalen har opbygget historik, eller at du bekræfter din identitet, hvis YouTube tilbyder den mulighed på din konto. Det er også vigtigt senere, hvis du vil søge om at komme med i YouTubes partnerprogram. Vent derfor ikke, til du står med en færdig video og opdager, at du ikke kan bruge den thumbnail, du har lavet. Start altid kontrollen inde i YouTube Studio. Klik ikke på tilfældige links i mails eller kommentarer, der lover hurtig godkendelse. Nu skal YouTube have de rigtige grundoplysninger. Vælg det land, hvor kanalen hører hjemme. Vælg også det sprog, du normalt bruger i videoerne. På en dansk kanal bør videosproget være dansk. Det gør undertekster, behandling og den videre opsætning mere enkel. Tjek derefter målgruppen. Hvis videoerne ikke er lavet specielt til børn, vælger du ikke lavet til børn. Det betyder ikke, at børn er forbudt fra at se dem. Det betyder bare, at børn ikke er den vigtigste målgruppe. Vælg aldrig denne indstilling tilfældigt. Den har betydning for blandt andet kommentarer og andre funktioner. Hvis kanalen en dag udgiver en video, der faktisk er lavet til børn, skal den video vurderes for sig. Åbn din kanals forside og se på den som en person, der aldrig har mødt dig. Kan man forstå emnet på 5 sekunder? Navnet skal være let at huske eller fortælle noget om indholdet. Ansigtsfri vækst passer godt, fordi det peger mod faceless YouTube og kanalvækst. Skriv derefter en kort beskrivelse. Brug almindelige ord. For eksempel, her får du enkle guider til faceless YouTube, AI, indhold og monetisering. Det er nok til at begynde med. Du behøver ikke fylde beskrivelsen med den samme sætning 10 gange. Brug et enkelt profilbillede. Husk, at det bliver meget lille på en telefon. En tydelig form eller et enkelt symbol virker ofte bedre end mange små detaljer. Banneret skal støtte det samme budskab. Undgå 5 farver, 3 slogans og tekst, der kun kan læses på en stor skærm. Til sidst kan du vælge, hvilke videoer og playlister, der skal vises på forsiden. Har du kun få videoer, så hold siden enkel. En god række er bedre end flere tomme. Når du planlægger en video, så begynd med det spørgsmål, seeren prøver at få svar på. Denne video handler for eksempel om de indstillinger, en ny YouTube-kanal bør tjekke. Derfor skal det være tydeligt i titlen, beskrivelsen og starten af videoen. YouTubes søgefelt kan give idéer til, hvilke ord folk bruger, men forslagene er ikke en præcis liste over, hvor mange der søger på hvert ord. Skriv en titel, der er let at forstå. Det vigtigste bør komme tidligt, fordi lange titler bliver skåret af på mobilen.
De første linjer i beskrivelsen skal fortælle, hvad seeren får ud af videoen. Derefter kan du tilføje kapitler, kilder og links. Du må gerne bruge hashtags, hvis de passer til emnet, men der er ingen officiel regel om, at præcis 3 hashtags giver flere visninger. Tags har heller ikke så stor betydning, som mange tror. YouTube fortæller, at de især kan hjælpe ved stavefejl. Brug derfor ikke lang tid på at finde 3D tags. Brug tiden på en bedre titel, en tydelig thumbnail og en stærk start. Gå til indstillinger og derefter upload standarder. Her kan du gemme de oplysninger, du ofte bruger igen. Det kan være en fast tekst til beskrivelsen, videosprog, kategori og nogle grundlæggende valg. Gem kun det, der virkelig er det samme i alle videoer. Videoens første beskrivelseslinjer, kilder og kapitler skal stadig skrives til den enkelte video. Vær også opmærksom på, at disse standarder normalt gælder, når du uploader gennem browseren. Hvis du uploader fra en telefon eller et andet program, skal du måske vælge tingene igen. Lav derfor en kort kontrol før hver udgivelse. Er titlen rigtig? Er thumbnailen den endelige? Er sproget dansk? Er målgruppen valgt korrekt? Og står videoen som privat, offentlig eller planlagt, præcis som du ønsker? 5 små kontroller kan forhindre en stor fejl. En kanal bliver lettere at huske, når den føles som den samme kanal hver gang. Vælg først, hvordan du vil tale. På ansigtsfri vækst er tonen rolig, direkte og ærlig. Vi forklarer ting uden store løfter og uden at tale ned til seeren. Vælg derefter en enkel rækkefølge til videoerne. Start med problemet. Forklar, hvorfor det betyder noget. Vis løsningen trin for trin. Slut med én ting, seeren kan gøre med det samme. Du kan ændre rækkefølgen, når emnet kræver det. Den er kun et udgangspunkt. Gør det samme med det visuelle. Brug få farver, tydelig tekst og en fast stil til grafer og advarsler. På denne kanal bruger vi mørk navy, cyan og violet. Rød eller orange bruges kun, når noget kræver ekstra opmærksomhed. Det betyder ikke, at alle thumbnails skal være ens. De skal bare føles som en del af den samme familie. En god kanal stopper ikke, når en video slutter. Saml videoer om samme emne i en playlist. Hvis en person ser en video om kanalindstillinger, kan den næste handle om den første upload eller om en stærk thumbnail. Brug slutskærmen til at pege mod et klart næste valg. For mange muligheder kan gøre det sværere at vælge. Du kan også bruge community-opslag til et spørgsmål eller en lille afstemning. Spørg for eksempel, hvad er sværest ved at starte en YouTube-kanal? Svarene kan give idéer til nye videoer. Du behøver ikke skrive hver dag. Lav et opslag, når du faktisk har noget at spørge om, vise eller følge op på. Målet er ikke at holde folk fanget. Målet er at gøre det nemt at finde den næste video, der hjælper dem. Når de første videoer er udgivet, skal du ikke kun kigge på antallet af visninger. Se først på, om folk klikker, når de ser thumbnailen og titlen. Hvis meget få klikker, kan løftet være uklart. Se derefter på de første 3 sekunder. Hvis mange forlader videoen der, er starten måske for langsom eller anderledes end det titlen lovede. Se også på den gennemsnitlige visningstid og på hvilke videoer der får folk til at vende tilbage. Tallene fortæller ikke altid hvorfor noget sker, men de viser hvor du bør kigge. Skift ikke hele kanalens retning efter én video. Find et mønster over flere uploads og ændre kun én vigtig ting ad gangen. Hvis du skifter titel, thumbnail, emne og videostil på samme tid, ved du ikke hvad der gjorde forskellen. Find 2 eller 3 kanaler du kan lære af. En kanal kan være god til at finde emner, en anden kan have stærke thumbnails, en tredje kan være god til at forklare svære ting på en enkel måde. Se på opbygningen, men kopier ikke ordene. Hvis du bruger en udskrift fra en anden video, så brug den kun til at forstå rækkefølgen og spørgsmålene. Skriv derefter din egen forklaring, brug dine egne eksempler og tjek oplysningerne igen. Et godt spørgsmål er, hvad mangler i den her video, som min seer har brug for? Så bygger du videre i stedet for bare at oversætte. På den måde får din kanal inspiration udefra, men stadig sin egen stemme. Her er en enkel rutine, du kan bruge fremover. Før produktionen, vælg et spørgsmål og en bestemt seer. Før optagelsen, tjek kilderne og skriv en kort plan. Før upload, kontroller titel.
thumbnail, sprog, målgruppe og synlighed. Efter udgivelsen, se på klik og de første 3 sekunder, men giv videoen tid nok til at samle data. Hver måned, gennemgå kanalforsiden, gamle links, adgang til kontoen og hvilke videoer, der fører seeren videre. Det lyder måske enkelt, det er meningen. En god rutine skal være let nok til, at du faktisk bruger den. Lad os samle det vigtigste. Sikre kontoen og tjek din adgang til funktioner. Vælg korrekt sprog og målgruppe. Gør kanalens emne tydeligt på 5 sekunder. Skriv titler og beskrivelser til mennesker, ikke til en maskine. Brug upload-standarder, men kontroller stadig hver video. Vælg en stil, du kan gentage. Hjælp seeren videre til næste relevante video. Og brug dine egne tal til at forbedre én ting ad gangen. Ingen af disse punkter giver automatisk tusindvis af visninger, men de fjerner unødvendige problemer og giver dine videoer en fair chance. Åbn YouTube Studio nu og tag de 10 punkter et efter et. Abonner på Ansigtsfri Vækst, hvis